Kom nu. Skattebasse! Kom nu. Hvad starter vi med, Jørgen? Lille skat, du har tænkt hvor du er dum. Og I skal stå frit, ikke også? I skal ikke... Og jeg har sagt her, I må ikke... I må ikke... Hvad må vi ikke gøre? I må ikke blade, før vi er færdige med sangen. Lover I det? I blader samtidig. I husker... Rolig. I husker, at vi starter stille, ikke også? Er der akkorder på din? Er det det, for der er ikke akkorder på min, men den starter i D-mol. E-mol. Hvad er det ved jer? Ja, det er det. E-mol. Der. Du skal altså lige være med, ikke også? Det er irriterende, ikke? Er der på din? Er der heller ikke på din? Hvad? Akkorder? Ja, det er der på nogle af... Hun har fået en. Har du på din? Nå, skal jeg have den så? Hold kæft, hvor I mobber mig. Vi prøver. Er I med? Prøv at kigge på den. Er du med, Simon? Ja, nu. Der er... Prøv at rejse lidt mere op.